man ved det tidligt, når ens øjne de sådan sviger, når de er åbne. Men vi har adgang til fitness om 5 minutter, så der skal vi ned. Vi har adgang til det i en halv time, så det bliver en meget hurtig træning. Men ikke over nok, det er fint nok. Ej, hvor er jeg træt. Så for sæt. Ej, jeg er sulten. De hurtigste 30 minutter nogensinde. Så mig og William, vi er hjemme fra vores løbetur nu. Vi løb 1,5 kilometer, så gik vi hjem igen langs stranden. Så nu er vi meget sultne, og vi skal ned og spise. Yay! Jeg er så sulten. Med varm. Jeg har presset min egen juice. Uha, det er godt nok bittert. Hvor er det, vi gik op efter at spise bordmad, og har lige lagt os såret i. Så jeg ikke halvanden ting imellem eller noget. Men jeg sovede indtil poolen åbnede, så jeg synes, det er okay. Så lad os komme ned til poolen nu. Jeg ligner en, der skal på safari-tur. Vi er tilbage fra vandlandet. Man må bare ikke filme op i de der rutsjebaner, medmindre man havde sådan en ting, man kunne sætte GoPro på sin pande på. I dag... Prøv lige at forklare, hvad det er, den store fortalte. Unita Strand. Ja, vi er inde i snackbaren lige nu, fordi vi gider ikke spise frokost på restaurant i dag. Vi skal heller ikke spise for meget. Og så har vi booket tennis, har jeg sagt det? Nej. Vi har booket tennis til klokken 16-17, ikke? Så det bliver meget hårdt og varmt. Jeg skal altså lige smage den der gyro, som den er god. Det dufter bare godt. Ja, det er meget. Og her kan vi få alle dem, vi vil gratis. I look like shit. Vores mange gin tonics, vi har drukket i dag. Jeg ved ikke, om man kan høre os, men vi skal ud og dykke nu. Jeg har taget mit GoPro med den her gang, så nu kan I få nogle rigtig nice klip af os under vandet. Skål! Er du klar? Ja, jeg er fedt klar. Vi ses lige om lidt under vandet. Ja, tak. Så mig og William, vi er lige kommet op på værelset, fordi vi skal ned og spille tennis nu. Så vi har lige skiftet lidt tøj, eller i hvert fald taget lidt mere tøj på. And shoes. Det er fandme også svært, fordi sådan halvdelen af det her hotel, de er stort set danskere, så det er bare mega akavet sådan at trække sit kamera op, må jeg godt lige være alene nu. Især fordi den her fucking pelsbold, den er på. Men ja, jeg skal lade være med at tænke så meget over det. It's tennis time! Wow. Ja, tak. Så vi har lige sat os i baren, så vi kan få en cola og en sandwich. Så er vi klar til at spille bagefter. Nå, skal vi lige se Williams bolle? Så for satan. Det er sådan nogle her alle kajakpiger, de har på, og drenge. Så William kan godt lide at have dem på, for så ligner en, der går til kajak.
Vi har også snakket med nye mennesker i dag, og vi har fået venner, danske venner. Og der er sådan en bjerg her ved siden af, som vi har fundet ud af, at man godt kan gå op af. Eller det fortalte ham, der er danskeren. Vi skal lige have spurgt receptionen, om det er sikkert at gå derop alene, for han havde kun gjort det i sådan nogle grupper. Så måske skal vi bestige et bjerg en dag, og så skal vi se det ved solopgang. Nå. It's hot. Sweat all over. Det er så ens mave, der sveder, har jeg lagt mærke til. I'm getting a hot stone massage. Amen. Vi havde lige vandpause, og William har allerede skudt to bolde væk. Stop, det er dig, der skudt den ene væk. Nej, det var jeg. Du kunne bare lære at aflevere den bedre. Og vi har varmt vand. Varmt vand at drikke. Jeg beklager, hvis det ligner, at jeg lige har stået op, men det er jeg også. Rigtig meget af det tøj, jeg har haft på den her ferie, det står tæt alt sammen for Naked, og alt det, jeg har set på Insta, det er fra Naked. Så jeg tænkte, det var rimelig oplagt lige hurtigt at lave et haul og lige vise jer tingene. Desuden så har jeg også en 30% rabatkode til jer, som er Rasmussen30, og den gælder også på udsalg, så det er rimelig sindssygt faktisk. Vi kan lige starte med en ting, som jeg ikke havde med på ferie, fordi det ville seriøst være alt for sindssygt varmt. Men jeg har også haft den på min Insta, og det er egentlig bare den her sådan mørkeblå-agtige skjorte, som er fra Josefine H.J.'s kollektion. Og den er seriøst bare skide dejlig, og selvom det er denim, så den sådan virkelig blød i materialet. Næste ting, det er nok også den mest oplagte ting, det er den bikinitop, som jeg har haft på hele ferien stort set. Og den ser egentlig bare sådan her ud. Den har sådan de her brede-agtige stropper, som er sindssygt behagelige. Hvis der er noget, jeg hader, så er det, når man så bliver solbrændt på ens skulder, og ens stropper, de bare går skide ondt. Men det gjorde den ikke med dem her, og jeg blev tit solbrændt på skuldrene. Men de her stropper, de ser sindssygt bløde, og så synes jeg bare generelt, den er sindssygt pæn, den her top. Det kan sgu nok godt være, at jeg indrømme, det er en af mine yndlings bikinitoppe. Den næste ting, det er faktisk nogle underbukser, de ser sådan her ud. Det her, det er seriøst min nye yndlingsunderbukser. De er så sindssygt dejlige, og de sidder så skide godt. Da jeg lige så dem første gang, så tænkte jeg, at det her, det kommer jeg jo sgu da aldrig til at kunne passe. Jeg synes, de er så røvstore ud. Men de passer perfekt. Jeg har min smål. Jeg skal så meget have anskaffet mig nogle flere, fordi jeg har seriøst gået i dem non-stop. De er selvfølgelig også blevet vasket og sådan noget. Men når jeg har kunnet, så har jeg altid haft dem på, fordi de er så skide dejlige. Den næste ting, det er også en bikinitop, og den ser egentlig bare sådan her ud. Den er også fra Josefines kollektion. Jeg synes, den er så skide dejlig. Den er bare virkelig basic, men sidder bare sindssygt godt. Jeg er faktisk lidt i tvivl om, om det er en bikinitop eller det undertøj. Jeg er næsten sikker på, at det er en bikinitop, men hvis ikke det er, så tænker jeg sagtens stadig, at man kan bruge det som en bikinitop der i forhold til materialet og sådan noget. Virkelig dejlig top. Den næste ting, det er den her sorte nederdel, som har de her to knapper. Jeg har den i en størrelse 36. Jeg er faktisk lidt usikker på, om jeg vloggede den dag, jeg havde den på ferien, men jeg har i hvert fald haft den på, og der var den mega dejlig og virkelig behagelig. Normalt så er jeg sgu ikke lige sådan en nederdelspige, men lige den her, den kan jeg faktisk rigtig godt lide. Den anden nederdel, jeg også har haft med, det er den her hvide nederdel, som har den her, ja, jeg ved ikke, hvad man kalder det, men også sådan ligesom en skrå detalje foran. Den har jeg også i en størrelse 36, og den er faktisk fra Hanna Schönbergs kollektion, som seriøst også har været en af mine yndlingskollektioner fra Naked. Den næste ting blev der også spurgt sindssygt meget ind til på min Insta, og det er den her hvide badedragt, som også er fra Josefines kollektion, som har den her sådan, ja, man kan sgu ikke rigtig se det, men den har ligesom sådan et kryds her om på ryggen. Badedragten har jeg en størrelse medium, og jeg er faktisk lidt i tvivl om, jeg skulle have haft den i en small, fordi der er nogle steder, hvor den sidder sådan lidt løst og sådan noget, men jeg er sgu lidt usikker på, om størrelse small ville have været for lille. En anden ting, jeg fandt ud af, som jeg selvfølgelig gerne vil dele med jer, det er, at da jeg var i vandet, der lagde jeg mærke til, at den var en lille smule sådan gennemsigtig foran. Så hvis jeg skal være ærlig, så vil jeg nok anbefale at købe den i en anden farve, eller købe den i hvid, men så bruge den mere som sådan en top med nogle bukser eller nogle shorts eller sådan noget. Det kan man sagtens. Det er også det, jeg tænker, jeg kommer til at bruge min til. Den næste ting er også fra Josefines kollektion, og det er den her hvide satinkjole. Korte hvide satinkjole, som selvfølgelig også har det der kryds om på ringen. Det kan I overhovedet ikke se. Jeg har også den her kjole i lang og i sort, som I har spurgt helt sindssygt meget på, og den er selvfølgelig også fra Josefines kollektion. Hvis den sorte lange kjole er på lær, så ser vi sgu ind og købe den. Det bliver jeres bedste køb nogensinde. Men i hvert fald så har jeg faktisk begge kjoler i en størrelse til 36. Så det er sådan set bare alt for det her haul. Husk, I kan bruge rabatkoden Rasmussen30 og få 30% rabat. Bye bye!